er sådan nogle her. Hvis jeg skal gå til ruten, så bliver det altså heroppe i Fredbæk. Og det er det, jeg skal gå. Hvad siger I så? Nå, okay. Skal vi ikke her? Men det ser op til Fredbæk, de har allermest. Den er helt tør. Så det er ikke sådan helt legetøj. Vi snakker om, at islandske heste er for børn. Også, men det er nu altså voksne, der modsatte volde. Jeg nævnte det med navnene. Islandske heste skal hedde noget islandsk. Og her har vi, hvad har vi? Ja.